Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi har nu Ole Terkelsen med os, og han er i dag kommet for at tale om Martinus' syn på døden. Og velkommen til dig, Ole. Tak skal du have. Jeg ved godt, at du har været her nogle gange før og fortalt mig om, hvem Martinus er, men skal vi lige for alle gode tilfælde, skal vi lige få opridset, hvem Martinus var? Jo, Martinus, det er en dansk forfatter, og han har skrevet ca. 10.000 sider. Mm-hmm. Han har lavet sådan en positiv livsanskuelse, et verdensbillede, en kosmologi eller en åndsvidenskab. Ja. Og han blev født i 1890 i Sindal, og han levede i 90 år og døde i 1981. Okay. Og de sidste 60 år af sit liv, der arbejdede han altså med at lave den her åndsvidenskab. Okay. Og jeg har selv hørt Martinus for første gang som 10-årig. Okay. I 1958, der hørte jeg Martinus holde et foredrag i Herning, fordi mine forældre kørte derop. Okay. Og jeg kan lige fortælle i parentes, at 24 år senere, da jeg var 32 år, så holdt jeg selv foredrag i Herning. Okay. Men jeg er student fra Horsens af, og i 1967 flyttede til København, og Martinus døde i 1981. Mm-hmm. Så de sidste 14 år, ja, Martinus levede til, der var jeg i København. Og der tog jeg ved eneste chance, der var til at høre et foredrag af Martinus. Okay. Og jeg føler på en måde, at jeg kendte Martinus, men jeg tror ikke, han kendte mig særlig godt. Men han havde lejlighed i at tale nogle. Det var også interessant at opleve personen. Absolut, absolut. Var han også en stor personlighed, altså som person, inden han døde? Man må sige, at han gjorde, hvad han kunne, for at være ligesom almindelige mennesker. Mm-hmm. Og jeg synes jo, at han havde en usædvanlig begavelse, og læser man hans bøger, han havde været en usædvanlig åndelig person, men når man oplevede ham, så synes jeg, at man må sige, at han var en venlig og en rar mand. Og for mig ville det komme sådan en ældre og en rar, venlig. Og han gjorde, hvad han kunne. Mm-hmm. Men det, der slog mig mest ved hans personlighed, det var, at han var utrolig humoristisk. Han var faktisk en rigtig grinebider, og det var fantastisk at opleve ham i spørgetimer og ved teselskab. Han kunne virkelig være morsom og underholdende. Ja, ja. Og nogle gange, når jeg læser hans hovedværk, Livets bog, 7 tykke bind, 3.000 sider, så tænkte jeg, kan det virkelig være denne morsomme mand, som har skrevet denne dybstindige filosofi? Ja, ja. Men det var det altså. Men er det, om man så må sige, bare filosofi? Altså er han bare forfatter, eller var der mere af det, nu snakkede du om? Ja, jeg synes, det han har skabt for mig, det er i hvert fald en ny virkelighedsopfattelse. Mm-hmm. Han har beskrevet livet. Han forklarer, at han fik kosmisk bevidsthed, altså nogle særlige åndelige sanseevner, som gjorde, at han kunne sanse en åndelig virkelighed bagved den fysiske virkelighed. Så han har egentlig lavet en virkelighedsbeskrivelse, men han har gået meget vidt omkring, for han kalder også lige frem sit værk for et kosmologi, altså hele universets opbygning og indretning. Ikke? Okay. Men han skriver altså om, hvordan livet er struktureret, og hvordan livet fungerer. Og han skriver det for at hjælpe os til at få et bedre liv. Ja. Og han forklarer så at sige spillereglerne for livet, hvordan livet hænger sammen. Og i den sidste ende, så har han jo så lavet en morallærer, en kærlighedslærer. Yes, yes. Og et sted siger han lidt humoristisk, altså. Og ikke først siger han jo, jeg har skrevet den absolute sandhed. Mm. Og så er der nogen, der siger, det passer vist ikke. Og så siger Martinus, jamen selvom det ikke skulle passe, så gør det måske ikke, så er det ikke så farligt, så er det ikke så galt endda. For det eneste, jeg har anbefalt, det er, at man skal være god og kærlig. Jeg har ikke skrevet en eneste sætning, som ikke munder ud i konklusionen, at det drejer sig om at være god og kærlig. Nej, okay. Og skulle hans værk så være forkert, så sker der nok de store ulykker ved det. Okay. Men du siger, at han har ligesom lavet en køreplan for livet. Men vi skal jo snakke om døden. Ja. Ikke? Har han også lavet en køreplan for døden? Ja, det har han også. Det må man sige. Okay. Men fortæl mig om den så. Ja, han forklarer jo, at den åndelige verden, ikke, som vi er i, når vi er døde, øvrigt også, når vi sover, det er en elektrisk og en magnetisk verden. Ja. Og han har jo ikke studeret fysik og elektromagnetisme. Martinus bruger ofte ordet, at den åndelige verden er en elektrisk verden. Okay. Og nogle gange siger han, at det er en elektrisk magnetisk verden. Mm-hmm. Men han forklarer jo også meget om, at vi har en bevidsthed. Og han mener jo primært, at vi er åndelige væsener, som har en fysisk krop. Ja. Altså en fysisk krop er nærmest ligesom et sæt tøj, og når tøjet er slidt ud, så kan man skifte kroppen ud. Men altså det, der dirigerer kroppen, det er jo altså bevidstheden. Det er elektriske eller magnetiske felter. Mm-hmm. Så Martinus mener jo faktisk, altså at den åndelige verden er i virkeligheden vores hjemstavn, vores hjemsted. Og han gør meget reklame for døden, forstået på den måde, at han mener, at det er dejligt at dø, og det er skønt at dø, og vi kommer faktisk hjem. Altså her er vi faktisk på en slags udebane. Vi er på tjeneste i udlandet. Ja. Vi er på tjeneste i en fysisk verden, og denne fysiske verden er en livets skole. Altså den fysiske krop ser han mere som en slags skoledragt. Mm. Og ligesom når børn går i skole, så vokser de jo. Og en gang imellem, så vokser man ud af tøjet, og så må man så have en ny krop. Men naturvidenskaben, de ser det jo anderledes. De mener, det er den fysiske hjerne, der producerer bevidstheden. Og når den fysiske krop falder væk, så falder bevidstheden også væk. Og det er jo det store spørgsmål. Ja, det er jo direkte modsætninger. Kan bevidstheden have en selvstændig eksistens uden for den fysiske krop? Og det mener Martinus absolut.
Okay, okay. Men når han nu så siger, at det er sådan, det hænger sammen, ja. at vi er her et eller andet sted bare for at have en fysisk oplevelse, og så ja. Skal vi videre et eller andet ja. Sted. Hvor skal vi så videre hen, når vi så dør? Ja, altså, i første omgang, så er døden en sommerferie. Nå. Altså, det foregår lidt ligesom, så går man i skole i første klasse, ikke, og lærer noget og har skolebøger, så får man sommerferie, og der rører man forhåbentlig ikke skolebøgerne. Og når man så starter i anden klasse efter sommerferien, så går man jo videre derfra, når man er kommet i første klasse. Ikke? Ja. Så den fysiske verden er for Martinus altså en livets skole. Martinus arbejder jo med et evigt verdensbillede, også at vi har et evigt jeg, vi har et evighedslegeme, altså sådan så, altså, hvor vi skal hen. Ja, vi skal altså kunne opleve noget nyt i al evighed, men sådan lige inden for de nærmeste tusinder af år, så er vi altså her i livets skole og trænger til en sommerferie en gang imellem, ikke? Ligesom man gør i skolen. Og den åndelige verden er altså en vidunderlig sommerferie, hvor vi får lavet livskraftbatterierne op. Og det er måske til at forstå i dag, hvor vi har mobiltelefoner og computer og den slags, ja. At de skal lades op. Ja. Og det, han er også faktisk lidt inde på, hvis man dør for tidligt, så er batterierne jo ikke helt løbet ud. Og derfor er man ikke så lang tid i den åndelige verden, før man kommer tilbage til den fysiske verden igen. Martinus arbejder jo med reinkarnation og regner altså med, at søvnen er dødens lillebror. Vi lærer noget hver dag, så sover vi. Der får vi også vores livskraftbatterier ladet op, og så kan vi fortsætte næste morgen der, hvor vi slap aftenen før. Og sådan ser Martinus det altså også. Okay. Men på endnu længere sigt, når du spørger, så mener Martinus altså, at vi kommer til at leve i en ren åndelig verden. At vi udvikler os til at blive fuldkomne kristusvæsener, buddhavæsener. Og der er det jo også, at Jesus, han kunne jo materialisere og dematerialisere sin krop. Og det mener Martinus også, at vi vil få sådan evner. Vi vil alle sammen kunne lave mirakelhelbredelser. Og så vil vi så gradvist gå over i en åndelig verden, altså man kan måske ikke sætte tid på, men millioner, milliarder år, så vil vi altså få en meget skøn. Men vi skal lige uddannes først. Yes. Så er det så den fysiske verden, der er livets skole, som vi indhenter erfaringer i. Okay. Jeg skal lige se, om jeg forstår det der med batterierne, der måske ikke var lavet helt op, hvis man dør for tidligt og sådan nogle ting. Ja. Så det er ikke godt at ende sit liv for tidligt, fordi man vil have sommerferie? Nej, eller man kan sige, det bedste er egentlig at få lov til at dø af alderdom og få et langt liv. Mm. Man kan jo sige, at året har jo et bestemt kredsløb med forår, sommer og vinter. Det er ikke godt, hvis vinteren sætter for tidligt ind. Eller så. Men det kan jo forekomme, at børn dør, ikke er sandt. Og han har i nogle foredrag sådan sat tid på, han siger, at hvis et barn dør, mens det er 1, 2, 3, 4 år gammel, så kan de blive født igen allerede det samme år. Men altså, hvis nu det er en soldat, som bliver dræbt i krigen, ikke? Det er en ung mand på 18 år. Ja. Livet skal være en fest, og jeg skal være berømt, og jeg skal have den eneste, og livet skal være skønt. Ja. Så bliver man lige plukket ud, ikke? Mm. Og han har jo livskraft og livsmod, ikke? Jo. Der mener Martinus sådan nogle soldater, for eksempel. Mm. De kan komme igen efter 5, 6, 7, 8 år. Altså, de behøver ikke så lang opladning. Okay. Men han mener, man kan i hvert fald ikke være 100 år på den anden side. Men altså, hvis nu man er et almindeligt pænt dannekulturmenneske eller en god dansker, så kan man måske være lige så lang tid på det åndelige plan som på det fysiske plan. Så kan det sige. Vi har jo vi er jo normalt vågne i 16 timer, ikke? Og så sover vi 8. Og det er godt at have en stabil støvnrytme. Men er man så heldig at have skiftet arbejde eller nogle problemer, så går det sådan lidt kludret i systemet, men det kan man jo leve med. Ja. Og sådan kan det så også komme lidt uregelmæssigt ind i det. Man kan jo også få en kræftsygdom og dø i sin bedste alder, og sådan, så kommer man også sådan relativt lidt hurtigere tilbage, fordi at så er der ikke så meget, der skal lades op. Altså nogen, hvis de ikke var død af kræftsygdom, så ville de kun have blevet meget ældre. Ja. Ja, ja. Og det er sjovt, Martinus skelner lidt imellem, hvad han siger. Det er jo egentlig bedst at dø af alderdom, og ikke af sygdom, for han mener godt, at man kan dø af alderdom. Ja. Det er sådan, når strømmen er løbet af batterierne, og kroppen er helt udslidt. Egentlig ikke syg, men altså, der er bare ikke mere livskraft tilbage. Ja, okay. Han snakker om en kosmologi, det vil sige, at jeg går ud fra, at det er for hele universet, og ikke nødvendigvis bare for jorden. Ja. Er det sådan, at når vi sådan så kommer tilbage igen, så er det altid til den samme jord, eller kan det være forskellige steder hen i? Ja, som regel er det jo til den samme. Okay. Han har talt om, at vi har nogle åndelige legemer. Vi har et fysisk legeme, vi har nogle åndelige legemer. Så taler han faktisk om, at jordkloden også er et levende væsen. Nå. Den har også nogle åndelige legemer. Okay. Så vi er faktisk i jordklodens åndelige legemer, når vi er døde. Yes. Okay. Men skifter jorden så også ud? Ja, altså. Bare med lidt længere mellemrum. Ja, det gør den jo. Altså, hvis nu man ser på jordens befolkningstal i 1700-tallet, så var det måske en halv eller en milliard mennesker. Ikke? Ja, ja.
1900-tallet, der kom man op på 2 milliarder, nu er vi oppe på 6-7 milliarder, så der må jo komme et tilskud udefra. Men det, man kan jo altså godt sådan flytte fra det ene sted til det andet sted, så at sige. Ikke? Altså, så det kan godt forekomme, at der kommer nogen. Men så kommer man jo så altså, om jeg så må sige, fra nogle planeter, der minder meget om den her. Vi mennesker, vi har to arme og to ben, og dem er der altså 6-7 milliarder på den her. Hvorfor skulle det ikke også være millioner og milliarder af kloder i universet, som er meget lige vores, ikke? Jo. Så er der nogen, der er foran, og nogen, der er bagved, og der kan man altså godt skifte. Fordi det, Martinus er inde på, det er den åndelige verden, der findes der ikke afstand på den samme måde. Den åndelige verden, der er der bølgelængder, ikke? Naturvidenskaben, de mener, at det er den fysiske hjerne, der producerer tankerne. Ja. Martinus mener, hjernen, det er en antenne, og vi tænker virkelig på det åndelige plan. Og hvis nu man skulle lave en analogi med fjernsyn. Vi har en fjernsynsantenne, og så ser vi et fjernsynsprogram. Ja. Så går man op og måler på antennen. Der er masser af strøm, og der er bølger, amplitude. Og så siger man, der kan I se, det er antennen, der skaber tv-programmet. Jamen, det er jo bare et redskab, det er bare en antenne. Ja. Sådan mener Martin også, den fysiske hjerne er bare en antenne. Okay. Men at det er en bevidsthed, der bruger det. Men når man er i den elektriske verden, så er det frekvenser, det drejer sig om. Ja. Jeg elsker at se fjernsyn og har sådan en parabol og kan se, Astra og Hotbird. Og der kommer 500 programmer. Og det er bare sådan en kortråd, der løber hen til satellitreceiveren. Ikke? Så tænk, det er da utroligt. 500 tv-programmer er blandet mellem hinanden i den her kårledning. Ja. Men hvis jeg indstiller på 11.111 MHz, så kommer BBC World. Yes. 11.117, så er det CNN News. Yes. Altså når man sætter sig ind på en bestemt bølgelængde, så får man det, man vil have. Og i den åndelige verden, der skal man ikke flytte sig. Vil jeg til USA, skal jeg flytte min tunge krop til USA. Ja. Men derover skal man faktisk bare, ligesom man har et fjernkontrol, sætte sig ind på den. Og altså hvis du tuner dig ind på en bestemt person i den åndelige verden, så er du der. Du skal ikke flytte dig. Det kommer til dig, fordi du stiller ind på den rigtige frekvens. Ja. Så i den åndelige verden kan man faktisk sige, at alting er overalt. Lidt ligesom hvis du tager din radio eller din parabol og stiller op forskellige steder i Danmark. Men programmerne, de bliver strålet ud over det hele. De er alle steder, og de ligger hulter til bulter. Så den åndelige verden har helt andre betingelser. Martinus siger, at i den åndelige verden, der skal vi ikke gå på et fast underlag. Ja. Det kan godt gå nogle dage eller noget tid på det åndelige plan, før man opdager, at man ikke skal gå mere. Det er jo på grund af tyngdekraften, ikke? Ja, ja. Og når vi så er i et elektrisk magnetisk felt, og vi lever i vores tankeverden, så behøver vi ikke at spise. Vi behøver ikke at sove, og vi er ikke tvunget til at gå igennem barndom, ungdom, alderdom. Nu begynder det at blive mørkere, nu skal vi ind i vinteren. Vi er jo ligesom tvunget til at følge årskredsløbet og jordlivskredsløbet. Kan du forestille dig en verden, hvor det er jo en slags tid der, men den bliver helt anderledes. Vi har jo vores tid, vi skal spise morgenmad, middagsmad, aftensmad, og vi skal sove. Det strukturerer jo vores dag meget, ikke? Der er du bare vågen hele tiden. Ja. Jeg forestiller mig ligesom, nogle gange så er jeg meget optaget af noget. Livet gud, er det gået en time. Du kan se, hvad børn de kan være opslugt af en ting. Sådan forestille mig livet, der er lidt i den åndelige verden. Men der er ikke nat og dag. Der er ikke, altså man kan godt forestille sig, nu er det nat og dag. Man kan tænke sig alt muligt. Man kan tænke sig, det er sommer og vinter. Men man er totalt fri. Man er ikke tvunget til det. Nej. Så det må være underligt at være vågen 24 timer i døgnet. 365 dage i året. Sådan det er en fantastisk verden at leve i. Ja. Hvor er den verden henne? Ja, det er jo altså, som jeg siger, den der åndelige verden, ikke? På en måde. Altså, vi er overalt, eller hvad? Ja, den er på en måde overalt, men vi er alligevel mere på bølgelængde med jordklodens tanker, så vi er på en måde i jordklodens tanker. Okay. Martinus har skrevet en lille bog, han kalder Gennem dødens port, og så forklarer han, hvordan selve dødsprocessen er for børn, for unge mennesker, når man dør i sin manddoms fulde højde, og når man dør af alderdom. Er der forskel? Ja, børn de har ikke nogen nævneværdige problemer med at dø. Nej. Og der er så faktisk nogle mennesker, eller nogle engle, eller afdøde mennesker, eller skytsengle, der tager imod dem. Og de lever jo i en verden, eventyrs verden, en fortællingernes verden. Ja. Så det er pædagog og historiefortæller, der tager imod børn, og de opdager ikke så meget. Derimod, hvis man for eksempel bliver skudt i en krig, nu oplever Martinus jo første verdenskrig, og gav nogle gange eksempler for det. Man ligger i skyttergravene, så bliver man kommanderet til at angribe fjenden, og man er op af skyttergravene, og man stormer frem, ikke? Og der var jo mange, de blev mejet ned. Ja. Men de forstår det ikke rigtigt. Så fortsætter de på det åndelige plan med at storme frem mod fjenden, men kroppen blev liggende på jorden, og de ved ikke, de er døde, faktisk. Og så kan de have skytsengle, de kan i tankemateriet lave et feltlasseret og røde korsbil, og skytsengle kan vise sig som læge og sygeplejersker osv. Og så begynder de at tænke, hov, hvad er der galt? Er jeg blevet såret, eller hvad? På den måde kan de så hjælpe dem til en forståelse af det. Men, okay.
Men Martinus siger så også generelt, hvis nu man dør i sin manddomsfulde højde, og man er meget materialistisk, mm-hmm. man er indstillet på at tjene penge og være rig, og det er det vigtigste i livet, det er at have materielle goder. Mm-hmm. Der kan man godt få et lille problem i den åndelige verden, mm-hmm. fordi så søger man sig tilbage til den fysiske verden. Man forstår ikke, at man er død. Nå, okay. Og det kan altså give visse ubehagelige oplevelser. Ikke? Ja, ja. Men man kan sige, hvis man er et venligt menneske, et kærligt mm-hmm. menneske, og så også hvis man enten er religiøs eller tror på en åndelig verden eller anerkender det, så bliver det meget mere behageligt. Ja. Når man dør, så falder kroppen jo væk, ikke? Og så mm-hmm. kommer man over på en åndelig verden. Ja. Men hvis man ikke vil anerkende, man er i den åndelige verden, og søger sig tilbage til den fysisk, mm-hmm. så er man jo i en lidt ulykkelig situation. Ja. Man er faktisk i den åndelige verden, men ja. Vil kun beskæftige sig med det, der er i den fysiske verden. Er det det, vi kalder spøgelser? Det er det ikke helt. Okay. Nej, Martinus, han har omtalt det med spøgelser. For eksempel hvis nu, der er en ung mand, han dør i en motorcykelulykke, mm, og så det sker jo så pludseligt, så bliver han sendt over på det åndelige plan. Ja. Så går han over på det åndelige plan. Jeg kørte over broen og rundt om hjørnet til højre. Nå, det kunne han ikke forstå. Nå, så gentager han i sine tanker. Ja. Jeg kørte over broen og så til højre. Og så kan han gentage sådan en tanke, så han faktisk laver et elektrisk magnetisk felt, ligesom hvis du tager en jernstreng og jernstang og stryger med en magnet, så kan du skabe et magnetfelt. Mm-hmm. Og sådan kan faktisk nogle væsener, som er døde pludseligt, som ikke forstår, at de er døde, blive ved med at gentage nogle tanker, så de faktisk laver et slags magnetisk felt. Og så findes der jo faktisk nogle gange nogle psykiske personer, nogle medier eller nogle klærvarianter, mm-hmm. når de kommer forbi et sted, så kan de sige, her har der været en ulykke engang. Men den ulykke kan faktisk så godt på en måde gentage sig. Mm-hmm. Men det skyldes, at den anden har gentaget det så mange gange, at det står som en slags, Martinus siger, som en slags hylster. Mm-hmm. Når man får en sommerfugl, så kravler den ud af en puppe. Ja. Så bliver der hylster tilbage, så man kan se, at der har været noget der. Mm-hmm. Men det er ligesom et dødt hylster. Ja. Så det, Martinus altså normalt kalder spøgelser, den der blå dame, der går igennem slotteklokken, ja. Det er en vanefunktion, som er blevet gentaget så mange gange, mm-hmm. så ligesom er skabt et magnetfelt, som kan blive stående. Okay. Måske nogle 100 år, det er der nogen, der kan se. Ja. Men den blå dame, eller de der, det er en automatik, det er ligesom et dødt hylster. Ja, okay. Men der findes nogle andre mennesker. Jeg så jo også hele den her lange serie i TV2 en gang, der hedder Åndernes Magt. Ikke? Ja, det er rigtigt. Ja. Men de er nyafdøde, og okay. de kan ikke forstå, at de er døde. Nej. Og så søger de tilbage på det fysiske plan. Mm-hmm. Og i værste tilfælde, så kan de ligesom blive klæbeånder mm-hmm. og prøve at besætte dem på det fysiske plan, for de er så indstillet på, at de vil opleve. Mm-hmm. Og specielt hvis man er narkoman eller alkoholiker, og så har man ikke så god beskyttelse. Nej. Og hvis det så er en afdød narkoman ja. Eller alkoholiker, så kan de faktisk blive klæbånder og blive meget ubehagelige, og nogle gange kan de ligefrem besætte folk og okay. tage kontrollen over dem. Mm-hmm. Der har jo også været nogle gamle retssager med, at nogen har begået et mord, mm-hmm. og de kan ikke huske det, og de forstår det ikke selv. Nej, okay, okay. Men det kan nogle gange faktisk være, hvis de har åbnet sig. Okay. For nogle nyafdøde mennesker, som er meget grove og brutale osv., så kan de faktisk godt. Ja. Så derfor mener Martinus, det gælder altså om virkelig at være herre i sit eget hus, herre i sin ja. Egen krop, ja. Og være harmonisk og veloplagt for at undgå de der besættelser. Lige ganske kort, hvordan sikrer man sig mod for eksempel sådan noget afdøde ånder, der besætter dig og sådan nogle ting? Altså, hvordan beskytter man sig? Martinus har givet et eksempel, mm-hmm. og det er, at hvis man har et fjendskab på jorden, ikke? Det kan være, man har en nabostrid eller lidt eller andet, ikke? Så ja. Dør den ene. Mm-hmm. Så vil den anden fortsætte kampen fra det åndelige plan og prøve på at genere den, der er tilbage på det fysiske plan. Nå. Og så siger Martinus, det der gælder om for den, der er tilbage på det fysiske plan, mm-hmm. det er at tilgive den anden, mm-hmm. eventuelt gå i forbøn og bede for den anden, mm-hmm. om at vedkommende må forstå, at han er død. Ja. Og det er meget bedre, at han prøver at vende blikket den anden vej mm-hmm. og komme ind på de høje åndelige plan og få en dejlig sommerferie. Det siger Martinus. Tilgivelse, forbøn, det beskytter 100%. Ja. Ja. Jeg så en avisnotits om en engelsk seriemorder. Han havde dræbt 10, 12, 16 mm-hmm. kvinder. Ja. Og han klagede over, at han blev hjemsøgt af spøgelser. Altså af ånder. The haunted house. Altså det var hjemsøgt. Ja. Ja, ja. Og jeg tænkte, det kunne godt passe. Altså de er blevet så vrede over, at han har forkortet deres liv, ikke? Ja. At så generer de ham. Ja. Så det gælder om først og fremmest, altså, det er at tilgive og være venlig, men altså at være herre, jeg har i et hus, være harmonisk og ligevægtig, ikke? Mm-hmm. Men man kan svække sin psykiske struktur ved at indtage narkotiske stoffer, ja. Ved at indtage alkohol. Mm-hmm. Og man kan også komme ud i at lave nogle uheldige meditationer, okay. hvor man får en forkert åbning til den åndelige verden. Ja. Og han siger også, at man skal passe lidt på med at lege med pendulering og og automatskrift og sådan noget, glasset, fordi der går ånden i glas. Der går man faktisk ind på selv bevidst at åbne sig, og man prøver på at åbne sig. Mm.
Men altså dem, der er hjemmehørende i de åndelige verdener, det er jo gode, højt udviklede væsener. Ja. Men nyafdøde med, kan man lyve, før man dør, så kan man også lyve lige efter, man er død. Ja. Og kan man være ond og brutal, før man dør, så kan man også være det efter. Mm-hmm. Så der findes altså nogle, ja, det er nu ganske vist i teosof, de laver astralplaner, altså de laver åndelige planer, hvor det er nyafdøde. Ikke? Mm-hmm. Og specielt fordi de ikke forstår, de er døde, så søger de tilbage. Så det gælder altså om, Martinus fik en del mennesker, som var besat og havde problemer, ikke? Mm-hmm. Og han sagde jo så, han gav dem nogle råd, og et af rådene, det var jo, at man skulle eventuelt bede til Gud, ikke? Mm-hmm. Om hjælp. Ja. Og så sagde han også, at man skal sige væk, altså man skal afslå og tale med ånderne, men nogle gange kan de fortælle noget interessant, men hvis man begynder at indlade sig med for meget dialog, så får de mere magt. Være. Og så siger han, i en sådan periode skal man ikke faste, man skal ikke meditere osv. Man skal ud og grave i haven og gå lange ture og spise godt med mad, eller det hele taget. Man skal blive jordbunden og selv have en vilje til, at de skal væk, og man kan også bede om hjælp til, at de går væk. Ikke? Så kan man komme ud af det. Ja. Jeg vil meget gerne, fordi tiden går enormt stærkt. Ja. Der er lige en enkelt ting, som jeg også brænder for, at vi lige skal snakke om, og det er det her med, jamen, den her reinkarnation, bliver den bare ved og ved og ved og ved og ved, eller er der et endemål, som nogen tænker i reinkarnationstanken, eller nirvana, eller et eller andet? Ja, det er det jo på en måde, altså om godt en 3.000 år, mener Martinus, vi når frem til sådan en åndelig verden. Ikke? Okay, ja. Men altså, hvis man skal leve i al evighed, så mener Martinus altså, at hvis man altid var i lyset, og i lys og lys, så vil man til sidst blive blindet eller blindet, altså blive sneblind, ikke? Mm-hmm. Så han mener altså, med jævne mellemrum kommer man tilbage til den fysiske verden. Men det er så i et større målestoksforhold. Ligesom når du ruller en snebold, så hver gang du har lavet en runde, har man lagt et lag til væksten. Mm-hmm. Og Martinus mener altså, at vores celler er levende væsener. Mm-hmm. Og når de så har haft en æoner i tid på den plan, så kan de komme tilbage som primitive organer, og så kan de blive fuldt udviklede organer, og så går de ind i det åndelige i lang, lang, lang tid, altså i en nirvana, i et paradis, altså. Mm-hmm. Og så kan de komme tilbage som primitive organismer og blive fuldkomne organismer. Ja. Og foran os, der ligger så makrokosmos, altså det store. Jordkloden er et levende væsen, solsystemet er et levende væsen, galakserne er et levende væsen, galaksehobe er et levende væsen, så på den måde kan man blive ved med at vokse i al evighed. Ja, okay. Men så på et andet synspunkt, så bliver man jo virkelig ikke større. For der er altid en uendelighed, der er over en, og en uendelighed, der er under en, så han har også nogle evige analyser. Ja. Men det, der er meningen med livet, med det evige liv, det er, at man i al evighed skal kunne opleve noget. Man skal i al evighed kunne blive ved med at opleve noget nyt. Og det er jo logisk. Så Martinus har altså inkluderet i sit verdensbillede, det er en slags livsfornyelse. Men altså set med vores briller, og altså Jesus og Buddha, det var store åndelige lærer, ikke? Mm-hmm. Og det var jo nok for dem at sige, du skal gøre, hvad du kan for at komme til nirvana eller paradis. Ikke? Ja, ja. Så i en kortere horisont, så er det rigtigt. Men ser man meget filosofisk på det, og virkelig går ind på en evig tankegang, hvad skal der til for, at man i al evighed kan opleve noget? Ja. Så skal der lige suppleres med nogle forklaringer, som Martinus har gjort. Okay. Men siger du så også, nu lød det jo som om, at vi også kan udvikle os til at blive mere end mennesker. Har vi så nogensinde også været har vi været dyr og planter og sådan noget? Ja, altså sådan, det er jo så inden for nærhorisont. Han mener jo så, i den her omgang, så startede vi i den, vi har været i den åndelige verden, det er vores hjemsted, og så kommer man så ind i den fysiske verden. Mm-hmm. Og det starter så i mineralriget. Der har man fået lidt indpas i den fysiske verden, men endnu ikke bevidsthed. Ej, okay. Og planter har lidt bevidsthed på det fysiske plan, og dyr har lidt mere. Ja. Og vi jordmennesker har lidt mere på det fysiske plan, så vi skaber faktisk en ny fuldkommen bevidsthed, som Martinus kalder for kosmisk bevidsthed. Ja, ikke? Så stille og roligt udvikler vi os. Men så siger han, men vi har engang været i en organudviklingsepoke, en organudviklingsspiral. Ikke? Mm-hmm. Og nu går alle organfunktioner automatisk, fordi vi selv opøvede tidligere, nu går alle cellefunktioner, for vi har også engang selv været inde i sådan en celleudviklings, og en molekyl og atom, og det fortsætter det uendelige. Yes. Det lyder virkelig, altså, jeg kan godt forstå, at det bliver til 10.000 sider i løbet af lang tid, fordi det virker som om, at det er meget komplekst, eller det kan være meget komplekst. Dog synes jeg, du er dygtig til at sige det på en måde, som jeg kan forstå det og være med på. Men betyder det, at vi skal ikke være bange for døden? Ja, Martinus er meget overbevist om, at ethvert menneske dør på det bedst tænkelige tidspunkt. Mm-hmm. Altså både for deres egen videre udvikling, for familiens udvikling. Og han siger altså, at ethvert menneske dør på det mest kærlige tidspunkt. Okay. Og når man lige er kommet over begyndelsesvanskelighederne, når man er død, så kommer man ind i en vidunderlig verden. Altså han taler om kærlighedsrige og visdomsrige og guddommelige verden, og vi får nogle fantastiske oplevelser. Martinus siger altså, hvis vi virkelig vidste, hvor skønt der var i den åndelige verden, så ville vi råbe og skrige på at dø.
Ja. Men han anbefaler ikke selvmord. Og netop hvis man er meget deprimeret, før man dør, så kan man altså også få nogle tilsvarende ubehagelige oplevelser bagefter. Men ja. Martinus siger jo, et af de store problemer for materialisten i dag, det moderne menneske, det er, at de er utroligt bange for døden. De lider altså under en utrolig dødsangst. Ikke ja, sandt? Ja, ja. Og han siger, at det materialisten egentlig skulle lære, det er at se på døden som en ven. Mm-hmm. Og det her DR-program om sjæl og videnskab, var der en kvinde, dansk kvinde fra Lyngby, som havde haft sådan en nærdødsoplevelse. Ja. Hun oplevede, at hun gik igennem en tunnel, mm-hmm. og så var der Kristusvæsen, der stod der. Ikke? Mm-hmm. Hun kom og oplevede, at der er en verden af kærlighed. Det vibrerer af kærlighed. Hun oplevede, at jeg er udødelig, mm-hmm. jeg er evig. Hun følte sig forstået og elsket. Og så kom hun tilbage, mm-hmm. og bagefter hun siger hun, jeg er ikke bange for at dø. Mm-hmm. Jeg vil byde døden velkommen, når den kommer. Det betyder ikke, at jeg ønsker at dø nu, men når den kommer. Og det er jo en fantastisk oplevelse at få det. Og jeg har sådan set fået det så fra Martinus af teoretisk vej, for jeg synes, det er logisk og rigtigt, det han beskriver. Ikke? Mm-hmm. Så jeg må da faktisk sige, at jeg glæder mig til at dø. Jeg vil godt leve nogle år mere, ikke? Ja, ja, ja. Men jeg vil da virkelig byde døden velkommen, og jeg glæder mig til at komme over i den verden. Mm-hmm. Og jeg har så selv en overbevisning om, at det sker, når den bedst mulige tid er inde, ikke? Jo, jo, jo. Og hvis man stadigvæk har lyst og har noget at udrette og sådan noget, så er det jo dejligt at få lov til at gøre det færdigt. Ja. Den bedste måde at dø på, det er, man har ikke lyst til noget som helst mere. Hvis man er blevet en gammel olding og siger, jeg er ligeglad med, om Esbjerg vinder i fodbold. Jeg er ligeglad med, om jeg kommer til den konfirmation. Jeg er ligeglad med, hvem det bliver statsminister. Jeg har ikke lyst til at opleve mere. Jeg har fået bægeret fyldt, ikke? Og så er det vidunderligt og dejligt at dø. Og det er jo kedeligt at dø af en sygdom, om man er panisk angst for at dø, ikke? Ja, så den smukkeste død, man kan få, det er faktisk, når man er midt af dage. Mm-hmm. Og man ikke har noget ønske om at opleve mere. Og jeg tror faktisk selv, at nogen kan være lidt med til at så at sige, trække sjælen ud af kroppen, ikke? Og det kan ikke være mere vidunderligt og mere dejligt, når man siger, jeg ønsker ikke at opleve mere. Ja. Min mormor døde på Horsens sygehus, mm-hmm. og de sidste år, hun sagde, åh, giv at jeg kunne dø. Ja. Bare at jeg kunne dø. Ja, ja. Og det gjorde hun. Ja. Jamen, det er da vidunderligt og dejligt, når man selv er kommet der, at man ligefrem ønsker det, ikke? Jo, lige præcis. At man er klar. Ja, man er klar til det, man er modnet til det. Og der kan du så også godt forstå, at så er det egentlig bedst, at man bliver gammel, ikke? Jo. Man har fået lov til at fordøje det hele, og man har oplevet det hele, og man bliver faktisk også mere åndelig af at blive. For til sidst, så går man ikke op og ned ad trapperne, og så sidder man i lænestolen, og så bliver man jo mere indadvendt, og man tænker tilbage på tiden, der er gået. Man får fordøjet sit liv, og man går ind. Mm-hmm. Og så er det, Martinus har det der smukke billede med solen. Ja. Når solen går ned, så kan det være en meget smuk solnedgang. Mm. Og vi ved jo, at selvom vi ikke kan se solen, så skinner den bare på andre kontinenter, ikke? Ja. Og sådan er det så også, når vi dør, ikke? Ja. Han siger lige frem, at det er en glædesfest på det åndelige plan. Ja. Man kan blive modtaget af sine forældre og venner, og det er simpelthen en fest af stor gensynsglæde på det åndelige plan. Og så er det også ligesom, så går solen ned fra den fysiske verden, så står solen op i en anden verden. Ja, ja. Og man gør egentlig ikke, ifølge Martinus, den afdøde en tjeneste ved at græde og sørge. Okay. For de kan mærke sig ind på, hvordan vi har det. Okay. Og de kan også ligefrem blive skytsengle og hjælpere for os fra det åndelige plan. Ja. De kan ikke sådan direkte se ind i den fysiske plan, men de kan mærke en åndelig kopi af det fysiske legeme, et astral legeme. De kan føle, om vi er glade eller kede af det osv. Okay. Ja. Og så holder man dem faktisk lidt tilbage, for de vil jo gerne hjælpe en, ikke? Jo. Så det, der gælder om, måske også hvis nogen er døde, ikke? Det er jo at sige, tak for alt det, du gav mig. Ja. Tak for gode som for dårlige tider, ikke? Altså, og man kan se, det der var ubehageligt, men jeg er glad for det, for jeg lærte det af det. Ja. Og der havde vi den problemstilling, men i dag, så har jeg lært det og det af det. Ja. Og han mener faktisk, at selv vi kan se og tale med de afdøde, så kan man faktisk gøre det i sine tanker. Okay. Og det er, og har man eventuelt haft en ulykkelig eller lidt problematisk barndom osv., så kan man fordøje det og tænke det igennem. Ja. Og så kan man faktisk fra de fysiske plan sige tak til dem, ja. Og selvom man ikke kan se dem, fordi tankerne er i den åndelige verden, og vi er faktisk hos de døde, når vi sover. Ja. Men vi er der rent faktisk også, bare vi tænker på dem. Mm-hmm. Fordi vores tanker, det er det elektrisk-magnetiske felt, og de befinder sig i verden af det elektrisk-magnetiske felt. Mm-hmm. Så nogle gange, så snakker jeg med de afdøde, men jeg kan ikke høre noget, jeg kan ikke se noget. Nej. Men jeg tænker på dem, og føler, der er en vis kontakt. Og nogle gange, så tænker jeg på, hvad må de nu svare? Og så gætter I på, hvad de siger. Mm-hmm. Så nogle gange må jeg faktisk sige, at jeg synes, jeg har en god og en positiv dialog. Ja. Og nogle gange kan der så næsten, hvis jeg ligger på min sofa og tænker på en nylig, der lige er død, ikke? Mm-hmm. Så takker jeg dem for en hel del ting. Det kan også blive sådan en følelsesudløsning. Jeg begynder at græde lidt, og nogle gange så føler jeg også bagefter en glæde og en taknemmelighed fra den anden, jeg gætter på, hvordan de er. Så, så man kan også sige, at det er aldrig for sent at få en lykkelig barndom. Nej. Fordi, og man kan altid sige tak for det. Og det er ingen tvivl om, at de, der er på det åndelige plan, de sætter pris på. Ja. Og hvis det er mennesker, som ikke har kendskab til den åndelige verden, men man selv har det, ikke? Mm-hmm. Så kan man faktisk
appellerer til at bede om, at de må få hjælp. Ja. Om, at de må forstå, at de er døde. Mm-hmm. Og de skal ikke søge sig tilbage til de fysiske. Okay. De skal bede en skytsengel om hjælp. Mm-hmm. Og de kan så hjælpe dem. Og Martinus siger, at de kan bortsuggerere det primitive og det dyriske, ja, som er kommet ind i en paradisisk verden. Mm. Hvis nu har haft en nabostrid, og nu skal endelig ind i paradis, ikke? Åh nej, det er naboen derovre. Ja. Kom han nu også her? Ja. Det skulle lige være så godt. Ja. Så bliver det jo ikke paradis. Nej. Men de skytsengle, de kan ligesom bortsuggerere, eller borthypnotisere, eller lægge det på køl, eller fryse det, eller lave sådan en lille åndelig operation, så det er det ikke. Ja, okay. Derfor går løven og lammet side om side i paradiset. Det skal jo være paradis. Ja, ja. Og der kan man så møde andre mennesker. Mm-hmm. Og det er kun fryd og gammel. Men man kan selv bestemme næsten, hvem man vil møde. Fordi bare man tænker på dem, ja, så stiller man ind på den frekvens. Og så er de der. Ja. Man behøver ikke at flytte sig, så kommer de til. Okay, okay. Vores tid den er gået, og det er faktisk det flere par minutter siden. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig, at du sådan lige ganske kort her til sidst laver en opsummering på de ting, som vi har snakket om. Altså, ja. Sådan, hvis du i punktform skulle sige, hvad det var, at Martinus han sagde om døden, hvad vil du så nævne? Jeg vil sige altså, at vores bevidsthedsverden, det er en åndelig elektrisk verden. Mm. Og døden, det er også en åndelig elektrisk verden. Så vi er egentlig hjemmehørende i den åndelige verden. Men vi er altså på tjeneste, udlandstjeneste, ja, i den fysiske krop, ikke sandt? Ja. Og derfor er det vidunderligt og dejligt at dø og gå over på det åndelige plan. Mm. Og er man human og kærlig og venlig og har en vis religiøs eller åndelig indstilling, bliver det en vidunderlig proces, og man kan gå igennem den her tunnel og opleve det. Der er en engel, der tager imod en, og man kan få vejledning, og ja, det er en vidunderlig ferie, og man får livskraftbatterierne opladet osv. Mm. Forbigående kan det være et problem, hvis man har fysiske laster og er meget fast ved de fysiske materie. Så kommer man over på det åndelige plan. Men bevidstheden er stadigvæk ved de fysiske. Ja. Og det kan forekomme, at man ikke kan få hjælp af de her skytsengle. Ja, okay. Fordi at de kan ikke hjælpe, hvis man ikke vil hjælpes. Men så bliver man så til sidst, så siger man, at man gerne vil have hjælp, og så kommer man ind i højere åndelige verdener. Mm. Og jeg har jo ikke talt så meget om det, men altså, ligesom man kan rejse turistrejse til andre lande, ikke? Mm-hmm. Så kommer man altså ind i åndelige verdener. Ja. Og der kan man så få lov at opleve en hel masse ting, men de er sådan ligesom lidt begrænset af ens egen bevidsthed, ikke sandt? Ja, ja, ja. Altså hvis man er meget intelligent, man kan godt være en materialist, en ingeniør og opfinder osv., så kan man komme ind i et slags intelligensrige, et visdomsrige og arbejde med det. Mm-hmm. At man er meget godt og et kærligt menneske, kommer man ind i et kærlighedsrige, hvor man kan arbejde som skytsengel. Og, mm-hmm, og han taler også om en guddommelig verden, hvis man er noget intuitiv osv. I det omfang, man intuition, kan man opleve at være i denne, og man får lov til at opleve 3-4 liv tilbage i et hukommelsesrige, et salighedsrige, og der kan man så se livsmønstre. Der mødte jeg den på grund af det, og vi blev gift med hinanden, for vi har også været gift tidligere. Det var en gammel uven, og så blev han kollega til mig, og det er meget fantastisk at få lov til at samle trådene. Ja. Og så får man så også ladet livskraftbatterierne op, og fra at have været en gammel, affældig olding, der døde, så kommer man som et lille, vildt, ustyrligt barn, der ikke til at styre på 7 tønder land. Man har livsløst og livskraft, og har mod og appetit på at tage fat på et nyt liv. Ja, og det er fantastisk. Jeg vil ønske, at vi kunne tale rigtig meget mere om det her, fordi jeg synes, sådan nogle ting er rigtig spændende. Men tak, fordi du ville komme og fortælle mig om det. Jeg synes, det var rigtig rart. Tak, fordi I måtte komme. Det var rart.